Ja. Jamen, jeg vil med det samme spørge, om der er nogen, der har spørgsmål eller kommentarer, og Anker har allerede markeret. Og så bliver jeg spørge. Ja, værsgo. Det er jo en ironisk sandhed, at den store kirke- og kristendomskritik, som følger af den lande gennembrud, den støtter sig i høj grad på troens ridder, Søren Kierkegaard. Nu har du skulle sammenligne Hans Hoppedan og Kierkegaard. Men der var et tilfælde, der så mig, og det ville særdeles være en kommentar til spørgsmålet. Det var det der med guttens nød i det forjættede land, som du førte tilbage til Abraham-episoden i Frygt og Bæven. Men det er jo sådan, at da jeg taler om en naturalistisk topos, en topos i nordisk litteratur, som jo begynder med Niels Lyhne, med ateisten Niels Lyhne, der svigter sin ateistiske tro. Altså der er, når man så må sige, i Niels Lyhne er der en dobbelt del desillusion ved barnets død. Dels svigter han sin tro, sin ateistiske tro, og dels virker det ikke. Men den kører videre med Bjørnsons Over Evne, som jo handler om en præsts manglende succes med at genomvække folk fra de døde. Det er den, som nogle par munk senere kører videre i ordet. Så det er altså en tredobbelt gentagelse fra kanoner som Jacobsen og Bjørnsson i Guttens Nød. Så det ene kunne være at sige, at jamen, altså, det her det er faktisk ikke en kirkegård, det er en naturalistisk topos. Det andet kunne være så at sige, om det hele går tilbage til kirkegården. Også Jacobsen kunne referere til, eller have et eller andet klemme i forhold til folk, for at have startet den der naturalistiske topos. Det ved jeg ikke, om du ved. Men det er jo en mulighed, ikke også? Det er jo en mulighed. Har du kommentar nu, eller skulle vi eventuelt samle lidt op, fordi Børge har også parkeret? Ja, til det samme punkt, den bemærkning. Så lad Erik komme ind. Jeg har altid læst den passage, den episode der med Guttens Død, som en total udhængning af Emanuels pseudo-alvor. Hvordan han ligesom, skal vi sige, fotograf, hvad hedder han, fotograf, Ekdal i Vildanden, hvor han efter at Hedvig har skudt sig, eller i hvert fald er død inde på loftet, så vender han sig op, og så siger han, Gud, hvordan kunne du gøre dette mod mig? Altså, at Emanuel konverterer hele den alvor, som ligger i, at han har mistet et barn, eller at barnets liv er gået ud, til en mellemværende mellem sig og herre. En selvhøjtidelighed, som virker fuldstændig parodisk på mig. Ja, og det er jo så også en kritik, som på en top, at vi kunne rette mod Folk og Bæven, en kirkegård. Ja, netop. Og derfor mener jeg, det var faktisk det, jeg ville antyde, at hele forholdet til kirkegård, det hele, simpelthen er led, eller vil være, i min påtaget den opfattelse, vil være led i en diskvalificering af kirkegård. Simpelthen. Naturligvis ikke en religiøs diskvalificering, men en diskvalificering for livet, som et ualvorligt nummer. Noget andet er, du ved nok, at formentlig, du sagde det ikke, men at Brandes selv mente, at han havde skrevet et usandt kirkegårdportræt, fordi det drejede sig om, var ikke at skildre kirkegård, men at stanse hans virkning, som han skrev til Nietzsche. Ja. Min kommentar var også til det her punkt. Det er stadig Guttens Død, og det er en lille oplysende kommentar. Jeg har altid læst den som dig også, at nu er Emanuel, der splitter tosset. Og for det, man venter som læser, når denne frygtelige scene er overstået, så må Emanuel jo indse, at det var også forfærdeligt, at han ikke tilkaldte dagen. Ikke? Og i stedet laver han en ny religion.
tolkning, at jeg har ikke livet op til at udprøve mig. Og så vil jeg gøre opmærksom på i Mands Himmerig, som jeg skal komme ind på i morgen, det er ikke sikkert, når det er på. Der er en parallel scene i det, at Niels Thorsen, som er agitator, tager livet indirekte af sin hustru, i det han er umådelig grov og uforstående. Altså han lager børnemad ved siden af, vil jeg sige. Nå. Og hun begår sig selvmord, og så tænker man som læser det samme, nu må manden da indse, at han aldrig i livet skulle have sagt til hende, at hysteriske kvinder kan bare gå hen og smide tallerkener ud af vinduet, hvorfor gør du ikke det i stedet for at snakke med mig? Det han gør, er man ret i parallel til Emanuel. Han siger, jamen mine uvenner må have sat hende sådan op mod mig, at hun begik selvmord. Og det næste, det er, at han træffer Vadum, som ellers er et meget menneskefjendsk filosof, der er så glad, at han har oplevet kærlighedens mirakel. Og så siger Vadum, jamen det er kvindens mirakel, det er kærlighedens mirakel, det er ikke forklarligt. Hvilket hvor mand Thorsen får til, jamen kvinder er også uforståelige, de er jo fuldkommen utilregnelige, det siger Vadum også. Altså den fortsætter den der psykologiske reaktion med omtolke virkeligheden, i stedet for hvad læseren venter, jamen nu må manden jo komme til fornuft og indse, at han er handlet galt. Det var bare en kommentar. Ja, og jamen det, ja, vi har sådan set en rækkefølge. Jeg vil bare sige Johan Skorbo. Peter, vil du ikke nu, eller kan vi gå videre i rækkefølgen, og så kan du lige samle lidt i en pose. Børge først. Jeg tror ikke, at jeg vil gå ind på din fortolkning af slutningen, men altså godt siger jeg i min bog, at jeg har en helt anden fortolkning af slutningen. Ud af Kirkegård, altså som ridderen af den uendelige resignation. Hvordan får du det til at harmonere med, at Per også forstår sig selv som de mennesker, der har opnået den højeste menneskelykke og frigjorthed? Ligger der en modsigelse i det? Ja, det synes jeg. Hvis ikke man søger lykken i de sociale former, han har jo fundet den i sig selv. Ja, men altså, kan man, hvis man fastholder, at Løbjærs position, altså i slutningen af romanen, er den højeste menneske, så kan man vel ikke altså samtidig tale om resignation? Det mener jeg jo godt, man kan, men nu når jeg bruger ordet, når jeg bruger udtrykket resignation, så gør det på den kirkegårdske facon. Der er ikke noget negativt i udtrykket resignation hos kirkegården. Jamen, så hos hos Kirkegaard betyder altså resignationen jo at resignere sig fuldstændig bort fra verden. Og give afkald på alt. Jo, men det er og også det, at leve i den højeste menneskelighed. Det er påstanden i Lykke Dan. Det er der Pers påstand. Sådan tænker jeg. Ja. Okay. Og så har jeg lige et kommentar til, at du er lidelsernes evangelium, og så også det, du sagde om prøvelserne. De fører du tilbage til Kirkegaard, og delvis til Brandes bog om Kirkegaard. Det er også meget muligt, at Pontoppidan er inspireret både af Kirkegaard og af Brandes bog om ham. Men det er faktisk en helt anden mulighed, og det er Luther. Luther har en såkaldt syndsdialektik, og der findes en krønike af Pontoppidan, der er struktureret skridt for skridt efter denne syndsdialektik.
dialektik hos Luger, og det er menneskenes børn. Netop at prøvelsen, at prøvelsen, lidelsen, kommer fra Gud og har til funktion og problematisere det selvgode menneske indtil det selvgode menneske, altså når det punkt, altså hvor han indser, at han i virkeligheden er fuldstændig afmægtig, og derefter når frem til fortvivlelsen, og dermed er kommet i besiddelse af troens mulighedsbetingelser. Det kan, også Fjaltring, altså når Fjaltring siger, de må synde noget mere, for ellers bliver de andre end sand kristen. Sundt tabert. Ja, det står faktisk, det er en kongstanke, altså hos Luther i for eksempel skriftet om de gode gerninger. Der står, det findes formulering simpelthen, I må synde noget mere for at blive sande kristne. Men altså, jeg har ikke set i min bog, altså, tror jeg, afgøre, om det er fra Luther, denne påvirkning kommer, eller om det er fra Kierkegaard. For forholdet er nemlig, at der er Kierkegaard altså helt klart Lutheran. Og så bliver det også et navn. Det er bare det. Ja. Jeg synes, det er interessant, din tese om, at det er Kierkegaards, det er Gerhardus Kierkegaard-bog, der er en hovedkilde til Pontoppidans indlæring i Kierkegaard. Jeg stak der et stykke papir ved morgenmaden, hvor det også fremgår, at også i sin høje alderdom nævner Pontoppidan for det gode Brandes Kierkegaard-monografi. Så det kan jo godt være, at vi skal arbejde med den mulighed, at Pontoppidan i virkeligheden var en af de der studenter fra de der provinsstudenter, der under læsningen af Nelsons skrift, så vil der også have sofaen for at stoppe pipen, ikke? Og virkelig har læst ham, så de nye næsten synes, det er deres egen meningsfølge, så vil ikke at læse de egentlige skrifter. Der var jo altid en selvbrød, når Pontoppidan var satirisk og kritisk. Så det kan jo godt være, at han selv har haft dårlig samvittighed over det manglende omfang af sin direkte kirkegårdvæsen. Det skal man ikke udelukke. Men så skal man dog alligevel lægge mærke til, at de der faktiske kirkegårdlån, som vi har konstateret, de falder jo imellem de to versioner af det forjættede land. Altså, det er jo min opfattelse, at det forjættede land oprindeligt kun bestod af de to første dele, og så sætter man tredje del til, og derefter var han nødt til at sy det hele sammen for at få til at passe. Og den udvikling, som Emmanuel gennemgår, så at sige, den forandring, han gennemgår, da Pontoppidans dødsdom, den har for mig at se, gjort det nødvendigt for Kierkegaard, eller for Pontoppidan at få endnu en Kierkegaard-aftale. Og det er der, han læser de der to, tror jeg det er, Kierkegaard. Så der er ingen tvivl om, at han har været rigtig nede i Kierkegaard, selvom der, ligesom der er altså heller ikke nogen tvivl om, at han har været rigtig nede i Nietzsche. Så vil jeg bare lige nævne en lille ting, at var det til Harald Nielsen, eller hvem var det, han skrev om Kierkegaard og hans Babelstårn. Mm-hmm. Lige meget hvem det var til, det skrev han. Så skal man jo lige lægge mærke til, at den samlede udgave af Det forjættede land, som Pontoppidan følte sig forpligtet til at lave, fordi han vidste godt, at de tre originale tre B i første udgave, det kan rigtig sammen. Det tog en lang tid, fordi han orkede det næsten ikke, men han fik så der i 99, fik han lavet den samlede udgave, og forside illustrationen til den udenbundne udgave er et babelstårn. Så Pontoppidan havde set. Jeg har også selv et spørgsmål til relationen mellem Kierkegaard og Pontoppidan, som har at gøre med Kierkegaards angreb på kristenheden i øjeblikket. Og så den kritik, som Pontoppidan jo ventilerer i kirken og dens mænd. Der citerer du selv, at Pontoppidan siger sådan, som for at sætte sin kritik i relief, eller for at vise, hvad den skal bruges til, at det vil være gavnligt for kirken selv. Ikke? Mm-hmm. Altså med andre ord,
hvis ja, man kan sætte det op i et aktantmodel. Han fungerer i virkeligheden som hjælper og ikke som modstander. Eller efter princippet fra den grimme ælling, hvor katten siger til ællingen, jeg siger det ubehagelighed, og derpå skal man kende sine sande venner. det kan man jo bruge i mange situationer. Spørgsmålet er, om det er, om du har talt med Anker om den topos, om det er sådan noget omkvædsagtigt, man siger, altså, det gør mere ondt på mig, end det gør på dig. Den slags formuleringer, som jo gør, at altså man kan på skrøn sætte sig selv på et bestemt sted. Det jeg spørger om er, sådan en bemærkning kunne tyde på, at Pontoppidan altså ikke ville lave en sådan en all-out confrontation på samme måde, som Kierkegaard gjorde det, ikke over for kristendommen, men over for kristenheden i øjeblikket. Er der den der form for moderation hos Pontoppidan i forhold til Kierkegaards angreb på kristenheden? Jeg tror altså snarest, at det er en talemåde, han bruger på Pontoppidan, fordi formentlig så har han jo ligesom brændte sin interesse i, at man fik propageret Kierkegaards forståelse af, hvad kristendom er. Hvis man kunne få overbevist menighederne om, at den sande kristendom på den Kierkegaard, han redegjorde for, så ville den som er nok betakke sig. Det er jo, jeg kan ikke huske, hvor det er, for andet, han er jo glad for det, så i hvorfor han har skrevet Kierkegaard-biografien, at han netop kan se en interesse i det. Ikke? Og på den måde, så bliver vi selvfølgelig uundgåeligt også allieret for Kierkegaard, fordi Kierkegaard er så optaget af, at man kommer til denne her definitive afgørelse, at I enten kommer til tro, eller også kommer til forargelsen. Og derfor kan Kierkegaard jo også lovprise det unge Tyskland, til Heine og Børne og andre, fordi som Kierkegaard siger, når man nu ikke har nogen inderligt troende i 1600-århundredets forstand, eller en Pascal eller hvad det nu måtte være, men så er det rart, at man har nogen virkelig forarvet. Der nævner nemlig lige præcis Heine og Børne. Og der kommer lignende formuleringer andre steder. De har set, hvad kristendom er, og derfor har de betaget sig. Ja. Men jeg tror altså bestemt, at Brandes og Pontoppidan bruger Kierkegaard strategisk i et helt andet ærne. Men det er jo også interessant, at du opkaster den teori, at Scherf er bygget over Kierkegaard. Det er jo helt rigtigt, altså nu har vi brugt en del energi på at fastslå, at Scherf er rent fiktion, men stadigvæk så mangler vi svar på, jamen, hvorfor han så skabt ham der. Hvis han er fiktion, så har han da stor betydning, så er der netop ikke med at introducere ham. Det betyder jo, at selvbiografierne er romaner, eller hvad man skal kalde det, men de er som sådan fiktioner. Og derfor skal de gøres til genstand for helhedstolkning, og der placerer de enkelte figurer på deres anden plads. Og så får Scherf pludselig... Ej, der vil jeg lov at protestere. Scherf er meget lidt lig Kierkegaard. Scherf er jo for det første en damernes ven ovenikøbet på den plan. Ikke? Altså, han er jo et helt andet menneske. Han er jo en proletar og en bevidst proletar. Men jeg siger ikke, at han er okay. Jeg siger kun, at det er et interessant... Ja, men det eneste, der er hængende op på, det er, at han bliver kaldt Kierkegaardianer i Rødmødtet. Der er dog mere end det i det. Der er også andre aspekter af ham, som minder om Kierkegaard, Kierkegaards kritik, altså ikke mindst forhold til kirken. Den der beskrivelse, der er, hvor de sidder på en café sammen ved vores frue kirke, og ser en præst på vej til ordination, ikke sandt? Men han er egentlig snarere en Mephisto, altså. Jeg er som hos Goethe, ikke? Altså, da studenten er allerlængst nede, da Goethe er allerlængst nede, så dukker Mephisto op. Det samme gælder for Pontoppidan, altså. Så jeg vil sige, at tænk dog, at Pontoppidan har opfattet Kierkegaard som en Mephisto. Det var Så skal vi egentlig også lægge mærke til, at jeg forsvinder i den anden selvbiografi. Altså, når man rækker selv, der er han stort set ikke til sted. Okay. Så vigtig var han altså ikke. Han er den kritiske ånd. Den radikalt kritiske ånd. Det har han til fælles med Kierkegaard, kan man sige. Men det er der nærmere med Mephisto end Kierkegaard. Efter min mening. Der afgør vi udenfor. Flere kommentarer, spørgsmål, indspark. Her går vi heller aldrig til at se på os. Ja. Det er der ikke.
så vil jeg foreslå, at vi siger endnu en gang mange tak til Peter for et vældig godt og engageret